Det er godt for Nordvestjylland med en Kattegat-forbindelse, fordi det vil bringe hele Nordvestjylland i centrum. Det naturlige punkt mellem Aarhus og København er Nordvestjylland, og hvis vi får en fast Kattegat-forbindelse, så vil hele området være i centrum for bosætning, for turisme og for erhvervsudvikling. Vi vil opleve, at vi får en markant hurtigere togforbindelse mellem Aarhus og København, og det vil i det hele taget være med til at løfte den kollektive trafik. Vi ser allerede nu, at med forbindelsen over Fyn er der en kæmpe trafik i gang, og vi ser også, at transportministeren overvejer at indsætte øvrige operatører på det område. Og hvis vi får en Kattegat-forbindelse, så vil vi gøre det endnu nemmere for erhvervsfolk og også for turister og for helt almindelige mennesker at komme fra mellem vores to store byer. Der er også det at sige til det, at oplever vi driftsstop i Storebæltsforbindelsen, som vi har oplevet her for nylig, hvor der var et godstog, der gik i stå i Storebæltsforbindelsen, så lammer vi landsdelstrafikken. Hvis vi har et alternativ, så har vi også en mulighed for stadigvæk at have forbindelsen mellem Jylland og København. Hvis vi får en Kattegat-forbindelse, så vil Kalundborg også være den helt naturlige dybvandshavn for hele Sjælland. Og det vil igen være med til at bringe Nordvestjylland i fokus, sådan så vi kan vende udviklingen og for alvor få vækst i Nordvestjylland. Og Nordvestjylland vil gå fra at være et udkantsområde, delvist udkantsområde, til at være helt centralt placeret i Danmark mellem Aarhus og København. I forhold til tidsrammen for etableringen af en Kattegat-forbindelse, så tror jeg, at vi ret hurtigt skal gå frem af banen i forhold til at få lavet de nødvendige undersøgelser, både omkring den økonomiske rentabilitet og også det, man kalder en VVM-undersøgelse, altså de miljømæssige indvirkninger. Det synes jeg, det er helt evident, at det rykker vi på. Men det er klart, at vi skal først have bygget Femern-forbindelsen. Den ligger ligesom i pipeline. Men dernæst, så er det Kattegat-forbindelsen for mig. Man taler også om yderligere en Øresundsforbindelse. Der synes jeg, det er oplagt, at det er svenskerne, der går ind og finansierer den. Vi finansierer stort set 100% Femern-Sund-forbindelsen, Femern-Bælt-forbindelsen, men derfor så synes jeg også, det er oplagt, at det bør være svenskerne, der finansierer en ny Øresundsforbindelse. Vi finansierer Femern-Bælt-forbindelsen, og så skal vi dernæst koncentrere os om en Kattegat-forbindelse. Så Kattegat-forbindelsen før en Øresundsforbindelse, men efter en Femern-Bælt-forbindelse. Det er helt sikkert, at hvis jeg kommer i Folketinget, så vil jeg arbejde 100% på, at vi får en Kattegat-forbindelse.